Lad os lige stoppe op et øjeblik og glæde os over, hvor vi står i dag. For 2024 har ikke bare været et godt år, det har været et fænomenalt år. For 3. år i træk slår vi rekord. I DGÜSTlands foreninger har vi nu flere medlemmer end nogensinde før. Vi er vokset til et stærkt fællesskab på over 257.000 idrætsaktive østjyder. Over 7.000 flere end sidste år. Og den udvikling ses i 7 af 8 kommuner. Det er et resultat, vi alle kan være stolte af. Og det stopper ikke her. For første gang i 20 år er antallet af frivillige i Danmark voksende. Og idrætten er der, hvor flest engagerer sig. En ny undersøgelse fra VIVE, det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærd, viser, at 40% af danskerne nu vælger at bruge deres tid og energi på at skabe noget større end dem selv. Det er en stor cadeau til jer. For lad os lige huske på én ting. Udviklingen i antallet af medlemmer og frivillige er ikke bare et tal. Det er et bevis på, at I lykkes med at drive og udvikle de østjyske foreninger. At I skaber noget, der betyder noget. At vi sammen gør Østjylland til et gladere, sundere og mere levende sted at være. I er ryggraden i det hele. 2024 har været et år med masser af gode oplevelser, nye samarbejder og tydelige eksempler på alt det, foreningslivet kan. Jeg vil nu dykke ned i udvalgte områder, der har været med til at forme året. I år har vi sat turbo på udviklingen af de østjyske foreninger. Vi har udbudt kurser og uddannelser for at styrke de mennesker, der gør det hele muligt. Vi har gennemført et væld af arrangementer, hvor tusinder af jer har deltaget, fra inspirerende oplæg til udviklende aktiviteter, der har sat gang i nye idéer. Men foreningsudvikling handler i lige så høj grad om at være der for jer i praksis. At være tæt på de udfordringer og muligheder, I møder i det daglige. Derfor har vi været på over 500 foreningsbesøg og hjulpet over 50 foreninger med udviklingsforløb. Vi har mødt jer til netværksmøder og givet hundredvis af rådgivninger for at sikre, at I har den støtte, I har brug for til at skabe den udvikling, I ønsker. Tag nu for eksempel Skovby IF bordtennis. Efter 12 år uden børnehold er det nu for alvor kommet liv i battene. Klubben er nu i gang med et struktureret opstartsforløb, hvor over 40 nysgerrige børn har fundet vej til sporten. Og 10 forældre frivilligt har meldt sig til at blive klædt på til trænerrollen. I Åstrup IF ved Grenaa er fitnesslokalet fyldt med glade seniorer. Her har en DGI-instruktør sørget for introtimer, mens foreningen har budt på kaffe og kage og en hjælpende hånd til indmeldelsen. En enkelt opskrift, der har givet så stor medlemsvækst, at vi lige måtte tjekke, om der var sket en fejl i tallene. I Horslet har vi sammen med skolen kørt Digi. Et aktivt forløb for 0. til 4. klasse, hvor bevægelse og læring i dansk og matematik går hånd i hånd. Her greb de ældre elever rollen som hjælpetrænere, og efter sommerferien får de endnu mere ansvar med en træneruddannelse og et plads i et nyt ungeudvalg. Foreningsudvikling er ikke et mål i sig selv, men et værktøj. Et værktøj til at gøre din forening stærkere, mere relevant og klar til fremtidens krav. Vi er altid klar til at hjælpe jer, så I står stærkt. Foreningerne står ikke alene. Det stærke engagement, vi oplever hos frivillige og medlemmer, bliver bakket op af gode samarbejder. Særligt med vores kommuner. Når vi arbejder sammen, skaber vi noget, der rækker langt ud over det, vi kunne alene. Et lysende eksempel er lokaldysten. I løbet af sommeren dystede 29 lokalsamfund spredt over 7 kommuner om at tilbagelægge flest kilometer per indbygger. I år kom rekordmange østjyder op af sofaen til en aktiv byfest, hvor fællesskabet var i højsædet. Mange af jer, der deltog, fortæller, at lokaldysten er en fantastisk mulighed for at samle folk på tværs og aktivere dem, vi normalt ikke ser i foreningerne. Vender vi blikket mod Malling syd for Aarhus,
ser vi et andet samarbejde mellem forening, skole og fritidsklub. Her er frivillige blevet en del af skoleskemaet. Elever i 6. til 8. klasse har fået praktisk erfaring og er blevet uddannet som trænere, ledere og eventmagere. Ikke kun til idrætten, men til hele lokalsamfundet. Det er et konkret eksempel på, hvordan stærke samarbejder planter frø til fremtidens foreningsliv. Men kommunesamarbejde er ikke kun store begivenheder. For os handler det om hver dag at sikre de bedste mulige vilkår for jer. Vi er på banen med artikler, høringssvar og kommunerapporter. Vi har møde med embedsfolk og politikere, hvor vi kæmper for at sikre aftaler, der gavner jer. Vi er lykkedes med at lave større aftaler i 5 ud af 8 kommuner. Kommunerne er også udfordret på forskellige måder, og det er ikke altid let at lave forpligtende aftaler med dem. Vi har tidligere haft større samarbejdsaftaler med Norddjurs, Randers og Odder kommuner, som af forskellige grunde er stoppet i 2024. Vi samarbejder stadig med dem og håber, at de kommer med på holdet igen. Vi har altid jer og idrætten i centrum, og det fortsætter vi med. Og når så mange kræfter trækker i samme retning, er der god grobund for, at flere er aktive og får glæde af fællesskabet. Idræt er kernen i DGI. Det, der får os til at røre os, grine, konkurrere og vokse sammen. 2024 har været fyldt med aktiviteter, der har bragt både nye og velkendte idrætter i spil. Sommerskolerne har igen været hit. Børn og unge har kastet sig ud i nye discipliner, fundet skjulte talenter og knyttet venskaber for livet. Til stævner og opvisninger har vi oplevet suset af fællesskab og den gode konkurrenceånd, hvor både store præstationer og små sejre bliver fejret. Idrætten skal være for alle. Derfor har vi sammen med Poul Due Jensen Fonden uddelt 312 fripladser til børn og unge, der ellers ikke ville have haft muligheden. For ingen skal stå udenfor, når glæden ved bevægelse kalder. Derfor er vi glade for, at det også i år er muligt at søge en friplads. DGI Østjylland har gennem vores børn- og ungepulje hjulpet foreninger med at gøre idéer til virkelighed. Med økonomisk støtte på godt 270.000 kroner har vi i 2024 sat skub i mange initiativer. Skovbakken Svømning har fået hjælp til at løfte undervandsrugby-miljøet i Aarhus. Ebeltoft Idræts- og Kulturcenter har etableret et kreaværksted, der på sigt skal føre unge ind i foreningens fællesskaber. Anders Q har fået midler til at uddanne pigetrænere i fodbold, der kan fungere som rollemodeller. Og Aarhus Badmintonklub fik en bevilling for udviklingspuljen til et satellithold, så endnu flere børn kan spille badminton i midtbyen. For blot at nævne nogle få. Fælles for initiativerne er, at de skaber nye veje ind i idrætten og styrker fællesskabet for børn og unge. I 2025 er det også muligt for vores foreninger at søge støtte gennem puljen. Mange foreninger har oplevet bureaukratisk bøvl og besvær med f.eks. kommunale tilladelser. Eller bare det at have en foreningskonto i en bank. DGI har i flere år arbejdet for at lette byrderne for foreningerne. I slutningen af 2024 lykkedes det at få vedtaget en lov i Folketinget, hvor bankerne skal tilbyde foreningerne en basal foreningskonto til et rimeligt gebyr. Det vil vi selvfølgelig følge op på, om bankerne faktisk også efterlever. Vi har også lovet en forenklet procedure omkring kommunale tilladelser til arrangementer, så der kan gives tilladelse for flere år ad gang. DGI Østjylland har desuden i 2024 indgået en aftale med Sparekassen Djursland og Sparekassen Danmark, så vi kan ansætte en konsulent til at støtte foreningerne med at gøre jeres administration og kommunikation lettere gennem digitale løsninger. Aftalen dækker alle folkeoplysende foreninger i DGI Østjyllands område. Og I er meget velkommen til allerede nu at række ud til os. Til sidst vil jeg bare sige, at din forening gør en forskel. Og vi er her for at hjælpe jer med at gøre det endnu nemmere, sjovere og bedre at drive forening. Når I er en del af DGI, får I adgang til alt fra sparring om
bestyrelsesarbejde og kommunikation til hjælp med IT, forsikring og økonomi. Har I brug for idrætsfaglig sparring, kurser eller uddannelse, har vi et hus fuld af eksperter. DG har også et beredskab til at støtte jer, hvis en krisesituation skulle opstå i foreningen. Vi står klar med at hjælpe jer med præcis det, der giver mening for jer. Vi ser frem til at møde jer i jeres forening og til årsmødet i DG-huset den 24. april.